Mit navn er Hanne Møring, og jeg er indehaver af Møring Ellipse Kosmetisk Klinik. Vi er et firma, som blev stiftet i 2001, så vi har efterhånden mange års erfaring med kosmetiske behandlinger. De behandlinger, vi udfører, det er laserbehandlinger til permanent hårfjerning, til hudforyngelse og vaskulære behandlinger til karsprængninger i ansigt og på benene. Herudover så laver vi også botulinumtoxin, bedre kendt som botoxbehandlinger, og vi laver fillerbehandlinger, kemiske peels og skinpinbehandling. Vi udfører behandlinger på klinikker i hele landet, og så har vi vores egen klinik i Odense. Udover behandlinger, så tilbyder vi også uddannelse til kosmetisk behandler, til læger og sygeplejersker. Og det gør vi i samarbejde med vores ansvarlige læge, dermatolog Flemming Andersen, som er klinikchef på hudklinikken på Mølholm Privathospital. Vi samarbejder også omkring uddannelsen med sygeplejerske Else Marie Lisau, som også er fra Mølholm Privathospital. Så med andre ord, så er vi et team med meget høje kompetencer og mange års erfaring. Så ved os vil du være i trygge hænder, uanset om du vælger at få behandling, eller om du ønsker at blive uddannet som kosmetisk behandler. Jeg hedder Anne, og jeg er læge. Jeg er startet her, fordi jeg har en drøm om at åbne min egen lille klinik med botox og filler og noget kemisk peeling også. Og jeg har fået kontakt til Møring Ellipse, fordi at jeg har en veninde, som har været her og som også er læge, og som varmt anbefalede stedet. Jeg synes, det er meget troværdige mennesker, der er her. Man får tingene i hænderne. Man bliver ikke sendt ud af døren og er utryg. Der er rigtig mange modelbehandlinger, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg er typen, der lærer bedst ved at have det i hænderne, og knap så meget ved det teoretiske, og det opfylder Møring Ellipse fuldt. Så det er jeg rigtig glad for. Jeg hedder Anne. Jeg er uddannet sygeplejerske. Jeg har valgt at tage den kosmetiske sygeplejerskeuddannelse ved Møring Ellipse i Odense. Jeg har valgt det her sted, fordi jeg har ønsket den her meget en-til-en undervisning, sådan at der er fuld fokus på mig, når jeg bliver superviseret, sådan at der ikke er noget, der går tabt under læringen. Det har stedet i den grad levet op til. Jeg har følt mig i super trygge hænder. Jeg føler, at jeg har fået alt det med, jeg skal bruge for at kan behandle det selvstændigt, når jeg forlader det her sted som færdig kosmetisk sygeplejerske. Derudover så har det været et rigtig trygt læringsmiljø, hvor der har været en uformel stemning, hvor der har været plads til at kunne udfolde sig og prøve nogle nye ting. Stedet her, det rummer enormt meget professionalisme. Det jeg især har bemærket, det er, at både Hanne og den tilknyttede læge Flemming er to personer, som har været inden for branchen nærmest siden, at det hele startede herhjemme i Danmark. Og det har givet mig enormt meget tryghed ved, at jeg føler, at de kommer med en viden og en masse historie om faget. Derudover så føler jeg også, at de har et kæmpe netværk inden for branchen, som man hurtigt kan blive en del af, og de er klar på også at hjælpe en videre på rejsen.